Hun går sådan halv vej, ikke? Så går hun rundt der og pisser lidt på gulvet, ikke? Så det er jo godt nok. Og så, ja, så har hun ingen tænder. Så det er jo også godt nok, ikke? Så hun drikker sådan hver eneste dag, ikke? Og hendes mand, han er på sumbrød. Derfor er de nødt til at flytte på gaden. Ja, deres søn, han er 18 år. Og han er jo helt op til skyerne, ikke? Så de er nødt til at få en spine hver eneste gang. Det er nat, ikke? Og det er jo godt nok, ikke? Så Stanne, ikke? Hun er jo sådan rimelig god nok. Ja, hun mangler bare lige sin arm. Og det er jo godt nok, ikke? Og så til sidst deres kaniner, ikke? Ja, de er jo så fede, de fylder hele buret, ikke? Så de kan ikke engang hoppe, de kan kun rulle, ikke? Og det er jo godt nok. Så løber de i hvert fald ingen vejen, kun med sig selv. Så må vi bare ikke sætte den ud, når det er blæsvejr. Så ruller de der sej. Er det ikke godt nok, ikke? Ja, det er jo godt nok, ikke? Nå, har vi vores hest, ikke? Vores hvad? Hest? Nå, hest? Ja, den blev så der kobrand for nylig. Ja, det var jo ikke så godt. Så kom de der fede kaniner over lige og lige andre kobrand. Ja, så blev den til mandgage, den spiste sansen. Så bagefter var den ud, så spiste man til mælken. Ja. Ja, det var jo godt nok, ikke? Men Michael, han kom til at rulle oven på Mads Emil. Det blev Mads Emil lidt mindre. Ja, han mistede ingen sin ben, ikke? Så det var jo godt nok. Ja, så kom de på hospitalet, ikke? Ja, så faldt hospitalet sammen, ikke? Så kom de der fede kaniner, ikke? Så smørte de bare det hele lort, ikke? Og så sagde Sande, skulle fandme det, skulle ikke godt det der. Og så var det, at hun tabte alt tøjet. Så faldt alle sygeplejerskerne om at grine. Så Michael Nielsen, så kiggede han på sin søn. Han var bare helt vildt lille. Og så var der kaniner i ham og dræbte hele lortet. Så de kom til at rulle lidt.